Har din kæreste ikke? Lystår, store patter. Og svarer han altid. Again, mom! Når du lyner ned, så er der mere fucked up, end vi regnede med. Men selvom vi burde sige godnat og sov godt, stiller vi direkte om til den knasende frø og deres ultimate tjener-sketch. Jeg har et bord til en enkelt tak. Så gerne her, denne vej. Ønsker de noget af slurbrødet, mens de tjekker på kortet? Ja tak, bare en halv flade, hvis de har. Og så gerne her. Hvad så er det her? En halv flade? Var der noget, de godt kunne tænke dem på kortet, der kunne friste lidt måske? Ja, hvis ellers de kunne snakke, ville jeg gerne bestille. Jeg er jo bare lidt småsulten. Tror de kokken kunne lave en enkelt sandwich? Nå problem, altså. Jeg konfererer lige med køkkenet i køkkenet, så får vi se et øjeblik. Så er maden klar. Et styks sandwich. Ja, tjener. Inden de løber. Jeg er i bad utryggeligt om en sandwich, og aldeles ikke en sandwich. Undskyld her. Jeg bytter den med det samme. Super duper. Solskinsøen Bornholm, ja. Og her bevarer mig vel. Så skulle færdig med rettet her. Vær så god. Et styks sandwich. Nej, og altså nej. Jeg er i bad utryggeligt om en sandwich, og ikke en sandwich. Undskyld. Nu skal jeg være der. Undskyld. Øjeblik. Det er jo åbenbart besværligt at få noget kvalificeret personale. På trods man er alene. Ja, så skulle det vist være penge her. Her, der er sandwich her. Og undskyld her. De er jo fuldstændig håbløse. Jeg er i bad utryggeligt om en sandwich, og aldeles ikke en sandwich. For sidste gang, kan de lave en sandwich, eller kan de ej? Det må de meget undskylde her. Men køkkenet har altså utrolig meget vigtigt travlt i dag. Nu skal jeg se, om jeg kan få ret af forhandling, altså. Hvordan i hele hulekold Christian kan de have travlt? Har jo kun mig. Ja, nu kommer jeg. Nu skal den være til 24. Her er et stykke sandwich. Velbekomme her. Ja, det er flot. Meget flot. Men nu har jeg sådan lige ombestemt mig, og kunne godt tænke mig en sandwich med bløddelej. Shooter! K-U-S-S-E-I D-U-M-M-E-K-E-L-I. Joy, hvad laver du egentlig? Jeg prøver at stave til fru Jensen, hvis det ellers er i orden med dig. Ja, men ved du hvad, jeg har en rigtig god måde, du kan lære det på. Hør her. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, X, Y, Z, E, Ø, Ø. Nej, stop det, please! Så hedder jeg i øvrigt ikke Joy. Rigtig hjertelig velkommen her til Regionskommunens klublokaler. Vi stiller direkte om til amtsrådsmødet og kommer lige midt ind i Thomas Thorses indledende tale. Ja, Chris Krasse, så står jeg her med Annelise Molin og Annelise. Det var jo noget af en larme indledning, eller hvad mener du? Far, vil du ikke nok skubbe mig, please? Det kan du tro, min dreng. Det manglede bare. Jeg mente jo bare, at du skulle skubbe mig ned på gyngen. Det sagde du ikke kvak om. Nu må du altså se at lære og udtale dig lidt mere konkret, ikke? Og smutte sig ind og passe brænderiet, ikke? Det kan jo implodere. Når solen den skinner og himlen er blå, så slik mig om pungen til det hvide går. Og når solen den skinner og himlen er mat, så læg dig over sofaen, skal jeg give dig en klat. Jamen... Hurra!
Vi leger med Shushu. Dranker Shushu er rendestenen. Junkie Shushu med kanylen. Og ludertævet Shushu på gynekologbænken. Med superpisten kan jeg straffe hende hurtigt og gøre hende klar til natten. Og så kan jeg bolle ludertævet Shushu lige til hun lukker øjnene. Rendestenen, kanylen og gynekologbænken og meget, meget mere. Fantastisk tilbehør for Shushu's verden. Der var en dansker, en tysker og en svensker. Danskeren kunne kun sige ja, tyskeren kunne kun sige med kniv og gaffel, og svenskeren kunne kun sige jubi jubi yeah. Så lå der en død mand under bordet. Så kom politiet og spurgte danskeren, er det jer, der har slået ham ihjel? Sagde han ja. Så spurgte han tyskeren, hvad gjorde I det med? Kniv og gaffel. Så sagde han, nu skal I altså i fængsel. Så svarede svenskeren, jubi jubi yeah. Var den god? Er det slut nu? Ja, så lad os skrive. Gør jeg selv hyld? Det var alligevel også pisse dårligt. Pisse dårligt selv. Du er rigtig dum, for jeg ikke måtte få sådan en kinder ind eller sådan noget. Du er bare et fældehoved. Det var dig, der startede. Nå, men hvorfor var det så dig, der hele tiden skulle smøre? Mor og Oliver driller. Det er en lille svin. Min mor og Oliver driller, du skal så komme.